Hvis han bliver ved, bliver helt rundt, tror jeg. Ja. Ligesom de er ikke passet engang. Det er de små der, vi skal med i morgen. Er det ikke det? Ja. Skal I med på ishavet? Ja. Ja, det skal jeg også. Er det ikke de små der, jeg tror? Ja, det kan godt være. Det kunne da godt være. Når han bliver ude og øve sig. Okay. Ja, det er til i morgen.